Prøv lige, gør det lige igen. Nej, han skal ikke filme det. Hvorfor? Nej, hold op. Lad være. Jeg gider ikke at have det. Så må du være. Hold nu op. Jeg skal lige høre duen. Nej. Jo, kom nu lige. Okay, Ja, så gå væk. ja, jeg går væk. Vent om. Ja, Vent om. ja, Vent om. ja. Så vent om. Ja, 2 sekunder. Kan man jo sådan der. Nej, lad være, du lyver. Okay, vent lidt. Jeg vender den om. Kig, sådan. Ja, det vender den om. Du vender den på hovedet. Det er det. Nej, så, nu er den der på mig, er den ikke det? Ja, okay. Ja. Så nu kan jeg ikke. 1. Du skal have dig op. Hvad der? Og det var så en skovdue i aktion. Bare fordi du kun har sådan nogle kedelige byduer her. Jamen det er fordi vi... Ja. Ja, men det er dårligt karma, jeg får aldrig nogen venner. Nej, du kommer i hvert fald ikke duevenner. Og det er din skyld. Hold din kæft. Lad være.